Jeg har jo været en uheldig person helt fra starten år, fordi jeg er en først over en familie, og min far ville have en dreng, og så kom jeg som en pige, og han blev stik hamrende tosset. Så kunne han have skubbet mig tilbage igen, så han gjorde. Vi har landbrug og arbejder med i mark og sådan helt fra 5-6 år, og lønnen var simpelthen tæsk i massevis. Så jeg havde min far som pesten, og min mor også, til hun så på det. Og sådan det gik det. Jeg prøver med alt mulige ting for at få lave sjov og lave noget skøn og fest og dans og ryg og drik og hele musikken. Der. En rigtig bandit. Og jeg var så greb min mund til at tro, at sige fanden havde en blan, hvis det var, han hørte det. Jeg har altid tro på Gud. Jeg har aldrig tro på Jesus. At det var i en eller sted, men at det er noget med mere at gøre, det havde jeg slet ikke spekuleret på. Hjemme ja, de søndag, som jeg var så bevæget mig op i kirke, der havde de så ikke kunne få i længere tid, de havde kunne få den kirkesanger. Da gudstjenesten var færdig, der kom de rende fire menighedsrådsmedlemmer, og til sidst præsten, og så bare er der med ud til lågen. Og så spurgte de af det, kunne du tænke dig at blive kirkesanger? Og jeg kendte ingen salmer sådan rigtig overhovedet, noget som helst. Jeg kendte noget drukvis og sådan noget, når den gik til sig i forsamlingshuset. Men organist, hun var villig til at hjælpe med sager deroppe hver lørdag, når vi har fået der salmer ved, og så fik der helsensukken skubbet ind i hals og prøve på bedste måde og gav mig om. Og så fik jeg evangeliet hver søndag, og så god tiden. Og Guds ord, det er altså levende og skabe en tvivl svær. Så det gør sin gerning, også i sådan en bandit som jeg. Kærligheden er en hel masse ting. Langmodig, mild og bærende og alle de ting. Kærligheden er et, alle de andre ting der. Og der kan jeg sige, Gud har også det med for ham, for der smadrer han min lov. For ham var det indrømme, at var alt det, der var forkert. Og ingenting var det, der var ret. Det var en hård hjælp. Det ændrer mit liv radikalt. Dam! Total, der er blevet frelst. Det blev jeg så om ettermiddagen, og det er så en lang historie, hvis vi skal have det hele, men det kan vi ikke. Vend i en splitsekund. Alt det, der var før, al min grimme snak, al min lyster til alt det lort, som jeg havde beskæftiget med før, det var færdigt. Og hvordan er du så i dag? Nu laver jeg for Jesus. Nu er han min herre. Han er roret. Det er ikke mig, der styrer længe. Det er ham, der styrer min liv. Disciplen lige på vej over søen. Og Jesus kommer gående på vandet. Vi kender alle sammen den historie. Og så stopper han op, fordi Peter rejser. Han var jo sådan en bramfri her. Peter han rejser op i båden og så, er det det her? Så sagde jeg til mamma at komme ud. Og for han ville også gerne ud og gå på vandet. Og så stopper Jesus op, og så kigger han ligesom på Peter. Men i samme øjeblik er det Peter længere, så er det med. Og så siger han, Solve, du skal komme ud. Du skal tage til Afrika og starte en børnehjem til 7 barn, mamma. Jamen, hvad kan det ske? Og hvad kan det ske, hvis jeg pludselig ligesom giver mig selv 100% til Jesus? Hvis jeg selv mister kontrollen? Ja, der sker bare det, at du får livet og en glæde og en helt ny dimension, som du ikke kan se, før du slipper. For der er ingen, der kommer ind i Guds rige, uden han bliver født på ny. Uden han får lov til at komme helt ind og sige helt ja til Jesus. Så får han det ved underlige liv kun dag. Det er enten eller. Jeg har jo 3 kameraer. Hvor mye er I? Hvor gange er I? Jamen, vi har 3 kameraer. Ja.